er der imellem de hvide og de brune. Det kan han godt finde ud af. Hi, Sander. Hi, Captain Sander. How are you? It's good? Mag-isara, okay. Pakita ko daw yung ano. Ito. Ah, inaalis yung kamay ko. So, yan. Si Sander po ang ating captain for today's video. At yun na po, naglagay na po siya ng shades. Ang pogi naman ng baby ko. Ang pogi naman yan. I love you. Hvem er det, der står foran i båden? Hvem er det, der er foran? Du får et lille smil til fotografen og din magre jagthund. Så bare hold hånden på hele vejen op. Bare følg med armen op. Det er ikke sikkert, der sker ikke, men... Og hvor langt er vi op? Hvor højt stiger vi her, tror du? Nu er vi snart op. 4 meter tilbage, 5 meter. The water. So the water level will be the same up there. The gate is not open. Må have fokus, jeg går på live nu. Eller hvad nu, det hedder. Far, jeg kunne stå i færgen, hvor jeg skal tage en video. Jeg glemte at tænde den. Far. Mm. Jeg glemte at trykke på den, så jeg fik ikke nogen video af det. Så kom der ingen video ind? Nej. Må smil lige til kameraet. Hej kamera. Tid. Oh shit. Hvad var det? Så, du kan godt slukke den. Like and subscribe. Million subscribers. Million likes. Goodbye. Så er vi snart op. Hvem vil falde ned? Dig? Du har fået redningsvest på, hva'? Er du stolt? Du kan klare det. Skal du stadigvæk have midt båden der, ikke også? Lidt baglæns, så du får midten af båden baglæns. Så du står midt på båden og trappen ud, midten af dig. Ja, du skal ind, og du ikke har redningsvest, så må du ikke komme herud. Hvor mange meter er vi nede under vandet? Nu er vi stedet 13 meter siden far snakker. Oh my God. Se, nu er vi snart op. Nu åbner gaten snart. Kan I se det? Hold den nu tight, mor. Nej, det gør du ikke, for du lader den komme en hel meter ud der. Du skal holde den ind til. Nej, mor skal bare holde den ind til.
Such a big one, no. In all can. No can. Try. Kill. Skal vi snart videre? Og venter lige til de store sejler først, ikke? Nej, det var lidt inden den åbner. Look, we are on the top of the water. We are the same on the water level now. Oh my god. Ej, de har en mere båd, det venter ude. Nå, næst kommet, ja. Sander, say hi to the vlog. Hi, I got no. Skal vi se, om vi kan komme først for alle de andre? Skal vi finde? Nej, du skal ikke fjerne finde alle de andre, de sejler, yeah. Så kommer. Ej, de har en mere, da. Hvad? De har en mere. Ja, vi har fire. Vi skal igennem fire. Fire stykker skal vi op igennem. Vi skal hele vejen op. 40 meter skal vi op af. 40 meters? Mhm. Så det er nummer 1, og så 3 mere. Mhm. Ja. Ja, det ser altså ud til. Tilbage. 3 mere, og så 2 tilbage. 3 mere, og 2 tilbage. Det kan se 4. Nej, vi skal vente ind til de andre er sejlet, ikke også? Vi skal bare sænke vandet, og så kan jeg kunne tage. Så kan du overtage den her, Sandra. Sluk den, hvis du vil. Du kan fortsætte. Mor, jeg vil hjælpe først, skal jeg ikke. Okay, jeg skal mor, jeg slukker den. Ay, de bilet ba ni? Hmm. Ay, de har en mere kanal. So, ito na yung pang number 5 na kanal na aming dadaanan. Sobrang taas na lugar na to. So, yung water level pinapantay palagi. Oh my gosh. Oh, tell me what it hurts, so tell me. La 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 la, so tender. La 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 la. Ba nakaka-stress kapag nasa loob ng kanal kasi yung feeling mo na mabibitawan mo yung hinahawakan mo tapos feeling mo maaalis sa line yung boat, nakakatakot kasi sobrang lakas nung ano ba yun, may na, yeah, they're grown, no? Yeah, so yan na po ang ating pang number 5 na kanal, pero dito sa Troll Hotel apat lang siya, yung unang-una kanina dun sa Lila Edit. So,
So, nasa last na. Slusen na kami. Last canal. Yes, the door is open. Oops. Those, yeah, they do. The camping place.